For jeg får en helt ny kronisk hvilepuls. Du kan sgu da ikke blive fedt. Det er kraftedeme, som man har set, når det er, man i skolen leger med TNT. Hvad fanden er det for en skole, du gik i, man? Kommer sgu da fra USA af, der har vi sgu da håndvåben med i skolen. Det er ikke sorry, man. Du kørte alt for hurtigt. Nej! Hvad er det, laver? Du skal jo hælde det ud på bilen, jo. Du satte sgu da ild til bilen, mand. Jeg var lige ved at dø. Ja, det var sgu da lige sådan... Jeg lavede sådan lige sådan en gøjse med dig der. Ja, det var sjovt, hva'? Der skal også være nok kaldt trailer og sådan noget. Skal vi lige se, om det tager ved her? Du skal ikke være tæt på! Jo, jeg skal lige se, om det tager ved. Jeg skal lige se, om det tager ved. Jeg tror ikke, det tager ved, nemlig. Det er han ikke godt der om foran, hvor motoren der til. Ja, vi skal om foran, så. For helvede, tæt! Jamen du, for helvede, jeg kan da godt gå selv! Du er da utroligt, som I kan overhovedet køre bil her i Nordsjælland. Prøv et nyt! Det kan bare ikke blive tom. Det kan bare ikke blive tom, man. Hvad hedder det, Danny? Så! Du skal lige selv forklare. Ja, den er... Hold da kæft, man. Der er hele ind i en kabys, man. Det skal lige, Ted, du skal lige selv forklare, KK, at du har smadret hans dør. Smadret hvad? Du har smadret hans dør. Det er kraftigt med en Volvo, det der kan jeg se, der kan ikke... Ja, ved du hvad, fuck den Volvo der, man, den er fuldstændig loko, mand. Du vil lige selv forklare, KK, du har smadret hans dør. Jeg har da ikke smadret noget. Det har... Der mangler sgu da en dør. Det er da ikke min bil. Nej, det er KK's bil, men du vil lige selv fortælle, om du har smadret. Jeg fortæller ham, det er ikke en skidt. Nå, så må... Så går jeg fandme. Hvad er det, lille stikkersvin, eller hvad, HP? Det er sgu da mig, der lugter også mig, det er et stikkersvin, det der. Du skal ikke se at quote lock på mig. Jeg kender godt den der, men I jeg er sådan set enig. Det er samme lyd fra bagset her. Den grund til, at du sidder der alene der foran. Du vil altid være helt til grin. Den kender jeg godt, den der. Når du sgu da få det af i land af benzineren, ikke? Ja, benzineren, mand. Jeg tror, at jeg skal til at trille det videre. Hvis I bare kan sætte mig af over ved hospitalet heroppe til højret. Det kan sgu da godt, mand. Nej! For at helvede, du kører dig som en... Jeg plejer kraftedeme ikke at stå der, mand. Det er fandme okay. Jeg plejer ikke at stå der. Jeg er fandme blevet saboteret, mand. Og der er hel i kværnet. Sådan der. Tak for det. Nej! Hvad fanden laver du, din dumme præst? Jeg er ikke præst, men jeg er lærling, ikke? Au, hvor dum, mand! Så skal du kæft, hvor er du egentlig ring til det? Nej! Luk røven! Luk røven, kvinde! Kvinde, luk røven! Jeg vil ikke putte dig op til dans, nej! Du skal da bare ud i køkkenet og lave noget mad! Din dumme kuling! Stop! Omgående! Nu! Hvorfor står du og slår med en af dine egne? Nej, au, hvor er det hente med? Nej! Giv dig da sabre så meget på møg, at du ikke kan udtale dit eget navn. Nok nu. Jeg kan sige stop! Au! Du har kraft... Ej! Au, for helvede! Stop! Du er da noget af det mest hissigt, jeg nogensinde har set. Som en kælling. Man må ikke lade på kost, når man selv bor i et glashus. Au! Slap af, træk vejret, nyd, at du måske lige har det dejligt i kroppen lige nu. Vi sender dig hjælp, okay? Ja, yeah, pæ. Kosten lærer det. Hun fik som hun havde fortjent. Du er okay. Jeg er... Kvinden.
Patrick på ryge over, mand. Jeg har det ikke særlig godt. Nej, det kan jeg da fandme da godt se, mand. Jeg skal have noget kopium. Hvad fanden er det for noget kodesprog? Du snakker seriøst banansprog lige nu. Jeg har meget svigte knoglerne. Jeg starter på 5M i dag. Mig, når jeg er sove. Det var om 5M, det er sgu sjovt. Okay. Ligger I lige lag, eller hvad? Jeg ved ikke, det var kvinden, der slog mig et. Ærlighed kan vi ikke hjælpe med kvinden. Bitch. Jeg fucking slår dig ihjel, hvis du siger noget. Politiet! Politiet! Det er en valgkælling, der slog mig et. Hun dræbte mig med kost. Politiet! Polist! Politiet! Gud. Ej, hvor for helvede, hvorfor gjorde du det? For tæt! Hvor mange moneter har du fået for at streame for No Life? Kan man få penge for det? Altså det jeg har hørt i forhold, altså jeg sagde bare for en lille uges tid siden, at jeg skulle bede om en RP-server. Så får jeg at vide, at No Life er den, der er sjovest, fordi den er content, og alle andre RP-server. Det er for sådan nogle autister, der ikke tør at gå ud i den virkelige verden og så få nogle venner. Så det går sådan alt for meget op i at realisme og RP og alt muligt andet. Fuck. Så det skal jeg ikke bede om. Så skal jeg bruge en sjov server, ikke en eller anden for halvdelen af HTX, der skal bruge et sted at samles efter skole. Ladies RP, ja, der skulle vist være for mange tryouters derinde. Og må vi se din whitelist-ansøgning? Hvor finder den her? Jeg skrev den for sådan noget... Ej, jeg har været en, det har været en 5-4 timers RP. Det har fandme været sjovt. Det skal du bare have noget mere af. Jeg skal lige sætte den klips der. Meget godt spørgsmål. Jeg er ikke lige så bekendt med... Øj! Eller så rykker jeg derude. Okay. Okay. Fuck, det var sjovt. Åh, ja. Åh, ja. Fuck, det var dumt. Tøsede grin kom ud sådan en stor mand. Hvem kender du stor? Kan du... Kan du komme her? Nej! Det er pjavn, det der, åbenbart. Du kan komme her, kan du? Du... Oh. Det er en sjæl, Københavner. Det er ikke mig Københavner, mand. Åh, for helvede. Jeg har jo skrevet en ansøgning til No Life, men den skrev jeg for et halvt år siden. Jeg blev accepteret på No Life for sådan et halvt år siden, til et år siden, tror jeg. Men så kom jeg aldrig til samtale. Men så har jeg været til samtale, og nu er jeg whitelistet. Er der allerede RP-drama i chatten? Chat, man har søgt inhaleret for meget copium, hvis der man går op i, hvordan fanden jeg er blevet accepteret til en eller anden server eller ej. Jeg skrev en eller anden ansøgning for et halvt år siden, og så har jeg så været til samtale her i weekenden, tror jeg. Start af weekend. Folk tror, fordi du er Jack, så kan du få alt i livet. Det kan vel også. XD. Based moment. Paleto fodbold. Fodboldklub. Nu holder det kraftigt. Du må satme ikke se herinde i vagnåren, og så se ind i kabyssa og se, du holder med Paleo. Hvad holder I med? Hvad holder I med? Nej, nej. Hvad holder I med? Nej, hvad holder I med? Nej, hvad holder I med? Hvad holder I med? Nu! I skal ikke gå til Rom her! Kommer du fandme ud? Nu holder I ikke gå til Rom her! Jeg er så sur lige nu, jeg er nødt til at stå herude. Hvem holder I det med? Nej, men jeg har endda fået sådan en slå ihjel-mask. Har du set jeg kan meget vel mærke det her, det er et oprør mod mig. Det bliver lige pludselig meget personligt. Har intet med fod... Copium.